Forestil dig, at der findes en måde at lindre smerte på, uden medicin. Forestil dig en verden, hvor du styrer din smerte, uden at være afhængig af piller eller kemikalier. En verden, hvor du kan finde varig lindring gennem naturlige og ældgamle metoder. Millioner af mennesker lider af kroniske smerter. Det er smerter, der påvirker alle aspekter af deres liv og gør hverdagens opgaver næsten umulige. Enkle aktiviteter, som at gå, arbejde og endda sove, kan blive vanskelige. Mange mennesker søger et alternativ til medicin. De ønsker at undgå bivirkninger og risikoen for afhængighed af konventionelle smertestillende midler. De leder efter løsninger, der adresserer årsagen til smerte, ikke kun maskerer symptomerne. Akupunktur tilbyder en veldokumenteret løsning. Denne ældgamle praksis, der stammer fra traditionel kinesisk medicin, indebærer brug af tynde nåle, der placeres på specifikke punkter på kroppen. Det menes at hjælpe med at genoprette energibalancen og fremme naturlig heling. Det er en naturlig og effektiv måde at håndtere smerte på. Patienter rapporterer ofte en følelse af ro og afslapning under og efter behandlingen. Det fredfyldte miljø på en akupunkturklinik bidrager til denne beroligende oplevelse. Akupunktur kan behandle en bred vifte af smertetilstande. Uanset om det drejer sig om akut eller kronisk smerte, kan denne tilgang skræddersys til den enkelte. En kvalificeret akupunktør vil vurdere dine unikke behov for at sikre en personlig behandlingsplan. Dette inkluderer rygsmerter, hovedpine og gigt. Rygsmerter, ofte forårsaget af dårlig kropsholdning eller skader, kan lindres med regelmæssige behandlinger. Migræne og hovedpine, der kan være yderst invaliderende, kan også finde lindring gennem akupunktur. Ydermere kan det reducere ledsmerter forbundet med gigt, hvilket forbedrer mobiliteten og livskvaliteten. Det kan endda hjælpe med menstruationssmerter. Kvinder, der lider af kraftige kramper og ubehag under menstruation, oplever ofte betydelig lindring med denne metode. Akupunktur hjælper med at regulere hormoner og reducere inflammation, hvilket gør det til et naturligt alternativ til medicin. Mange mennesker vælger akupunktur på grund af dens naturlige tilgang. De værdsætter muligheden for at håndtere smerte uden at være afhængige af kemikalier. Udtalelser fra tilfredse patienter viser, at akupunktur kan være livsændrende og tilbyde et nyt perspektiv på smertehåndtering og generel velvære. Akupunktur stammer fra Kina for over 2500 år siden. Denne ældgamle praksis, der er blevet videregivet gennem generationer, har rødder tilbage til de gamle kinesiske dynastier. Tidlige kinesiske medicinske tekster, som for eksempel Den gule kejser indre medicin, beskriver detaljerede akupunkturpunkter og kroppens energibaner. Det er en central del af traditionel kinesisk medicin eller TCM. TCM omfatter ikke kun akupunktur, men også andre modaliteter som urtemedicin, tuina-massage og kinesisk dietetik. Sammen sigter disse praksiser mod at opretholde balance og harmoni i krop og sind. TCM ser kroppen som et komplekst netværk af indbyrdes forbundne energisystemer. Ifølge denne filosofi flyder vital energi eller chi langs specifikke baner, kendt som meridianer. Når strømmen af chi er blokeret eller i ubalance, kan det føre til sygdom og smerte. Akupunktur har til formål at genoprette balance og harmoni inden for disse systemer. Ved at indsætte tynde nåle i specifikke punkter, kan akupunktører stimulere strømmen af chi, lindre smerte og forbedre kropsfunktioner. Patienter rapporterer ofte en dyb følelse af afslapning og velvære efter behandlingen. Denne ældgamle praksis har stået sin prøve gennem tiden. I århundreder har akupunktur udviklet sig og integreret nye teknikker og viden, samtidig med at den er forblevet tro mod sine grundlæggende principper. Mens tidlige akupunktører brugte værktøjer lavet af sten, bambus eller ben, er moderne nåle lavet af rustfrit stål. I dag praktiseres akupunktur over hele verden. Fra moderne klinikker til hospitaler og private praksiser har akupunktur fundet sin plads i moderne sundhedspleje. Det bruges til at behandle en bred vifte af tilstande, fra kroniske smerter og fordøjelsesproblemer til stress og angst. Det har fået anerkendelse fra organisationer som Verdenssundhedsorganisationen, WHO. Den internationale anerkendelse af akupunktur understreger dens effektivitet og terapeutiske værdi. Videnskabelig forskning har bekræftet dens fordele, og det anbefales ofte som komplementær terapi sammen med konventionelle behandlinger. Mennesker værdsætter akupunktur for dens lange historie med helbredelse. Flere og flere mennesker henvender sig til denne praksis på grund af dens holistiske tilgang og positive effekter på sundhed og velvære. Uanset om det drejer sig om smertelindring, forbedret søvn eller blot opretholdelse af energibalancen, fortsætter akupunktur
med at spille en afgørende rolle i livet for mange mennesker over hele verden. Akupunktur er baseret på konceptet Qi, som udtales Qi. Qi er den vitale energi eller livskraft, der strømmer gennem vores krop. Denne energi bevæger sig langs specifikke baner, kaldet meridianer. Akupunkturpunkter er placeret langs disse meridianer. Stimulering af disse punkter kan hjælpe med at genoprette balancen og strømmen af Qi. Dette hjælper med at lindre smerte og fremmer kroppens naturlige helingsproces. Talrige undersøgelser støtter akupunkturs effektivitet til smertehåndtering. Forskning har vist, at akupunktur kan reducere kroniske smerter, herunder tilstande som lændesmerter, nakkesmerter og slidgigt i knæet. Akupunktur fungerer ved at stimulere frigivelsen af endorfiner, som er kroppens naturlige smertestillende midler. Denne naturlige smertelindring kan føre til forbedret livskvalitet. Mød Sarah, en livlig 42-årig kvinde. Men hun stod over for store udfordringer i sin hverdag. I årevis havde Sarah lidt af invaliderende migræne. Disse migræneanfald var så intense, at det ofte var umuligt for hende at leve et normalt liv. Hun havde prøvet forskellige lægemidler med begrænset succes. Konventionelle behandlinger gav hende ikke den lindring, hun desperat søgte. I sin søgen efter lindring henvendte Sarah sig til akupunktur. Hun havde hørt om denne ældgamle kinesiske praksis, men havde aldrig overvejet at prøve det selv. Efter et par akupunkturbehandlinger bemærkede Sarah en betydelig reduktion i hyppigheden og intensiteten af sine migræneanfald. Det var, som om de præcist placerede nåle havde frigivet en ny energi inden i hende. Endelig kunne hun håndtere sin smerte uden at være afhængig af stærke lægemidler. Denne nye tilgang gjorde det muligt for hende at genvinde den livskvalitet, at hun troede, hun havde mistet. Inspireret af denne oplevelse inkorporerede Sarah akupunktur i sin wellness-rutine. Sammen med regelmæssige behandlinger begyndte hun at dyrke yoga og meditation og fandt større balance mellem krop og sind. Hun udforskede også andre aspekter af holistisk sundhed, læste bøger om emnet og deltog i wellness-workshops. Akupunktur havde åbnet døren til en ny, sundere og mere afbalanceret livsstil. I dag lever Sarah livet fuldt ud. Hun kan nyde tiden med venner og familie, uden frygt for, at migræne ødelægger hendes planer. Hun føler sig mere forbundet med sig selv og verden omkring hende. Når Sarah ser tilbage på sin rejse, er hun fyldt med taknemmelighed for denne opdagelse. Akupunktur har ikke kun lindret hendes smerte, men også forandret hendes liv. Hun fortsætter med at dokumentere sin oplevelse i håb om at inspirere andre til at udforske alternative veje til velvære. Sarahs historie er et bevis på, at akupunktur kan være en transformerende oplevelse. Hendes rejse vidner om den menneskelige ånds ukuelighed og den evige søgen efter løsninger til et bedre liv. Og udover smertelindring, holistiske fordele. Akupunktur tilbyder en bred vifte af fordele, der rækker langt ud over smertelindring. Det kan hjælpe med at reducere stress og angst, samt forbedre søvnkvaliteten. Mange mennesker rapporterer en følelse af generel velvære efter akupunkturbehandling. Akupunktur adresserer både de fysiske og følelsesmæssige aspekter af smerte og sygdom, sikkerhed og overvejelser. Akupunktur er generelt sikkert, når det udføres af en kvalificeret behandler. Der anvendes sterile engangsnåle for at forhindre infektioner. Bivirkninger er normalt minimale. Det er vigtigt at konsultere din læge, før du påbegynder akupunkturbehandling, især hvis du har nogle sundhedsmæssige problemer. Find en kvalificeret behandler. For fuldt ud at opleve fordelene ved akupunktur, er det afgørende at finde en kvalificeret og erfaren behandler. Søg efter autoriserede akupunktører i dit område. Spørg efter anbefalinger fra venner, familie eller din læge. At finde den rigtige behandler er afgørende for dit helbred og din velvære. Omfavn et liv med mindre smerte. Akupunktur tilbyder en naturlig og effektiv vej til smertehåndtering. Det kan lindre din smerte, reducere dit stressniveau og forbedre dit generelle velvære. Hvis du søger lindring fra smerte, så overvej at udforske fordelene ved akupunktur. Din rejse mod et sundere og gladere, jeg starter måske med en enkelt nål. Mens vi afslutter denne rejse gennem akupunkturens verden, så husk, at det første skridt mod et liv uden smerte er et personligt valg. Uanset om du kæmper med kroniske smerter, håndterer stress eller blot ønsker at forbedre dit generelle, tilbyder akupunktur en holistisk tilgang, der har bestået tidens tand. Forestil dig at vågne op hver morgen med mindre smerte og mere energi. Klar til at gribe dagen. Forestil dig at føle dig mere afbalanceret, både fysisk og følelsesmæssigt. Det er ikke bare en drøm, det er en mulighed.
der venter på at blive grebet. Tag det første skridt. Kontakt en kvalificeret akupunktør, stil spørgsmål og find ud af, hvordan denne ældgamle praksis kan gavne dit moderne liv. Din rejse mod bedre sundhed og velvære starter nu. Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide denne video, så giv den et like og abonner på vores kanal. Og del den med alle, du tror kan have gavn af denne information. Lad os sammen skabe en verden med mindre smerte og mere velvære. Like, abonner og del.